Her på redaktionen har vi valgt at sætte fokus på fem sidekicks, som ikke er de sidekicks, som man normalt tænker på, som Tails eller Luigi eller lignende. Næh, her der har vi at gøre med dem, som du måske ikke lige tænkte på, men burde. På femtepladsen har vi Herlock Sholmes fra The Great Ace Attorney. I den her udgivelse af Ace Attorney-serien spiller du rollen som Phoenix Wrights forfader, Ryo Nusuke, der i det viktorianske England skal opklare alverdens forbrydelser. Her kommer Capcoms ekscentriske copyright-sikre udgave af Sherlock Holmes i spil, der i modsætning til den ægte vare altid drager forkerte konklusioner, som du har til opgave at rette op på. Hjertet er dog på det rette sted, og selvom han betragter Ryo som sit sidekick, er det vist ingen tvivl om, at det er den anden vej rundt. Vi bliver i hvert fald aldrig trætte af hans fuldstændig åndssvage personlighed. Fjerdepladsen går til den elskede shaman fra Crash Bandicoot-serien. Mange vil nok associere Crashs sidekick som værende Coco, men hvis man tænker sig en lille smule om, så er Aku Aku nok i større grad til hjælp i kampen mod den onde professor Cortex. Han er storsindet, klog, og så hjælper det vist også på det hele, at han kan gøre Crash udødelig, når han trækker i stammemasken, Aku Akus sjæl er fanget i. Er han mere en mentor end et sidekick? Det er måske op til debat, men en ting er sikkert, at hvis jeg siger Uga Buga, så ved du godt, hvem det er, vi snakker om. Tredjepladsen går til Luigi. Selvom Luigi selv normalt betragtes som et sidekick til Mario, så fik han i Luigi's Mansion følge af en noget besynderlig hjælper. Skabt af kemikalier og 100% følelsesladt, har Luigi ingen problemer med at konfrontere de uhyggelige problemer i det spøgelsesbefængte palæ, og så er det også ret så nyttigt, at han er lavet af væske, så han kan bevæge sig igennem trammer med mere. Vi synes simpelthen, at det er så synd for Luigi, at for endelig at få et sidekick, så må han lave en snasket dobbeltgænger. Så selvom Luigi nok ikke har været den største personlighed, så får han alligevel en chat pity points herfra, og vi ser gerne, at han vender tilbage i en 4, hvis vi er heldige at få sådan en. Nu hvor vi allerede er i Super Mario-universet, så lad os runde Cappy fra Super Mario Odyssey. Det er selvfølgelig rigtigt, at det åbenlyse valg ville falde på Marios bror Luigi, men det skal ikke tage noget væk fra, at Marios første eventyr på Nintendo Switch nok var gået knap så godt, hvis han ikke havde fået hjælp af Cappy, der for at redde sin søster, slår sig sammen med vores allesammens yndlingsblikkenslærer i kampen mod at besejre Bowser. Cappy bruges hovedsageligt i spillet til at tage styringen over figurer og objekter, men fungerer også som co-op-figur i tilfælde af, at du har en siddende ved siden af dig på sofaen med en ekstra controller. Tak til Cappy, og vi håber, at han dukker op endnu en gang i en eller anden form i de næste Mario-spil. Førstepladsen. Aggro. Et navn, der måske ikke siger dig noget, medmindre du er blevet mindet om, er i Shadow of the Colossus, jamen, så løber man altså ikke bare rundt på sine skosåler, men rider på den trofaste hest Aggro, som sørger for at føre dig trygt fra den ene kæmpe boss til den anden. Forestil dig bare, hvor trist en affære det ville være, hvis hovedpersonen Wanda selv skulle krydse de lange distancer for at nå til spillets kæmpe bosser. Og det går hurtigt op for dig, hvor vigtig Aggro er. Vi takker mange gange for spandevis af timers besparelser, og sender et skud ud til alle heste i Open World-spil i gaming-universet. Det var fem sidekicks, som du nok kender, men måske ikke tænker på i første omgang, når der bliver spurgt om sidekicks. Så, vi håber, at det var en fornøjelse at se med. Det var i hvert fald en fornøjelse at lave listen. Og så må I ellers have det dejligt, indtil vi ses igen. Hej.